Goddag og velkommen til. Det her er en lille teaser for noget, der kommer ud i fremtiden. Jeg hedder Michael Juster, jeg er kiropraktor, tidligere professionel bodybuilder og idrætsmand, og jeg er ernæringsekspert. Mit navn er Peter Skjold, jeg er optometrist. Jeg er tidligere svært overvægtig og nu bare meget overvægtig. Og jeg har ikke nogen erfaring med træning overhovedet, til forskel fra Michael, som ved alt om træning, kost og ernæring. Jeg skal jo bidra med min erfaring. Jeg har 25 års erfaring med ernæring og træning. Hovedkonceptet er, at vi skal hjælpe dig derud, så du kan følge med og du kan bruge det i din hverdag. Lige præcis. Jeg har allerede tabt mig 60 kilo, taget nogen på igen. Men når jeg ser ned, kan jeg stadigvæk ikke se mine fødder. Så et eller andet er jo ikke rigtig super godt. Og det er her, hvor Michael kommer ind i billedet på at sige, nu prøver vi at sætte turbo på og gøre nogle af de her ting, som jeg måske ikke har tænkt var så vigtige. Har du prøvet at købe større sko? Det er det, jeg gør. Er det så løst? Nej, men vi skal prøve, så følg med på vores podcast her på YouTube, og så kommer det til at være noget, du kan bruge derhjemme, og det kommer til at være for Hereford Danmark. Lige præcis. Det handler om vægttab, men det handler også om generel sundhed, som Michael kommer til at komme endnu mere ind på i alle de her snakke, vi kommer til at have. Kan I have det fantastisk? Følg med derude.